Hermed en lille video om, hvordan man samler PDF-dokumenter i et PDF-dokument. Og det man skal, det er, at man skal hente et lille program ned på nettet, som er gratis. Programmet det hedder PDF Fill. Og det er det her, vi skal have fat i. Jeg kan også bare gå ind her. Det er faktisk det nemmeste. Sådan. Og så skal vi hente det ned. Jeg klikker her. Download. Jeg skal lige hente det ned til computeren. Og så kan man køre. Gennem den her fil et eller andet sted. Når man henter ned til computeren, så åbner man den og kører den. Ja. Der siger man next. Accepterer. Next. Installere. Så er programmet installeret, og nu skal vi så bruge det. Nu kan vi lige prøve at søge på det. PDF. Her. Og det vi gerne vil, det er etteren her. Vi vil gerne sætte PDF-filer sammen. Trykker vi på. Og så skal vi vælge de PDF-filer, vi gerne vil sætte sammen. Og nu tager jeg så bare lige nogle PDF-filer, jeg har liggende. Her, det kunne være, at det var aflevering 5. Og det var aflevering 9, som jeg gerne vil sætte sammen. Så markerer jeg dem lige, eller jeg kan markere en af gangen. Man også gør. Hvis man har lyst til, så kan man rykke dem op og ned, så man får dem den rigtige rækkefølge. Så de PDF-filer, man gerne vil sætte sammen, det er den rigtige rækkefølge op fra og ned. Så siger jeg måske gerne 5'eren først. Så kan jeg rykke den her ned, så kommer 5'eren øverst. Så siger jeg save as. Og så kalder jeg den et eller andet. Lad os gennem skrivebordet. Test. Sådan der. Og så kan jeg lukke et program her. Og så har jeg fået sat de her to afleveringer sammen til en lang aflevering, som så hedder test. Så